Metalbandet 1349 har lydprøve. Bassrummet lite grann. Pamela skal køre Kalmar Møller til udgang. Festivaldebutanten Line skal lære at være en rigtig Roskilde-deltager. Jakob og Teletubbierne er på speeddating. Allerede inden det går i gang, er der opmærksomhed fra pigerne. Der er der nogle søde piger, der er der nogle piger, men sådan, jeg tænker, nå, ja, sådan er det, ikke? Ej, jeg har det bare så rart med det her. Jamen, det var så hyggeligt. Jeg fatter det ikke. Han så også bare så sød ud. Han står bare og vinkede til mig ud på vejen. Så bliver jeg sådan helt blød om hjertet. Jeg synes, det starter rimelig godt, det her. Allerede mennesker, der faktisk ikke skal være med, kommer ind og giver mig kram og kys. Og det er sgu meget godt, så nu håber jeg også, at pigerne her i lejren er friske på at vise kærlighed. I har 40 sekunder med hver partner. Jeg er på. Hej. Teletubbies går efter antenne. Så en piges antenne, det skal fandme være i orden. Henriette. Jeg hedder Jakob. Så er Jakob her. Festivaldebutanten Line har overlevet ølbong, så nu er hun klar til næste udfordring på vennernes liste. Vores veninde Line, hun har aldrig tisset i hegn hele sit liv. Det stinker virkelig også af helvedes til. Nej, og man kan jo ikke rigtig røre hegnet, for der er pis på. Nej, men så... Jeg skal lige slappe af. Ej, hvor var det fandme. Og det synes jeg bare virkelig, du klarede godt. Tak. Er der nogen, der kunne tænke sig at kysse med hende? Vældig, jeg skal jo gerne være inde på stedet med det her, okay? Hallo, er der ikke please en derovre, der vil give mig en kys for helvede? Hej. Jeg vil gerne kysse dig. Hej, dig. Nu er vi gået. Skal vi lige have et nummer med det samme? Pamela har fået repareret sin cykeltaxa, og nu er han klar til en tur med sin meget vigtige gæst. Jeg skal ud og hente Kalmar. Kalmar og jeg aftaler, at jeg kommer og henter ham klokken 1. Han er jo blevet tilbudt frokost af en camp. Det er helt vildt varmt. Hvad så? På vej op til Kalmar, der er der en fyr, der gerne vil have et lift. Du kan komme med, så. Hop op. Lige det, der når til Kalmar klokken 1, der punkterer cyklen. Ej, punkterede vi. Der tænker jeg bare, fuck. Kalmar, jeg bliver nødt til at give dig en rigtig dårlig nyhed. Cyklen er lige punkteret. Så jeg kan køre op og skifte den, og så kan jeg hente dig om en halv times tid. Ja. Kalmar bliver nødt til at vente yderligere en halv time. Jeg er sgu ked af det. Er det i orden? Hallo. Hej. Skal vi have en bajer? Skal vi over drengecamp? Jeg vil ud og hente taxa. Nej, du skal Stor drengecamp. Hvorfor camp? Camp Knopfler. Det var super heldigt for mig, at de der Mark Knopfler Camp, de kom og fik hed Kalmar over til dem. Det var en hurtig cykeltur, hva'? Det er helt vildt surt. Jeg er lige kørt fra basen, og så skal jeg allerede tilbage igen med en cykel, der ikke virker. Lydprøven er overstået for Metalbandet 1349, og nu skal de sidste detaljer på plads. Vi har hver vår individuelle sminke, som vi føler passer sig selv, da. Jeg prøver å gjenskape litt mer sånn dødsfølelse. Der gir en nesten reell følelse av ubehag, da. En følelse av det man vanligvis støter ifra seg, prøver å ta inn over seg. Det er frost som varmer opp. Det er en mørk aura rundt oss nå. Litt av greia. Daniel er lægestuderende og en del af festivalens opsøgende hold af socialarbejdere ude på teltpladsen. De bliver opmærksomme på, at nogen er kommet til skade. Vi ser nogle samaritter løbe ind på og tænker, at der, hvor de skal hen, der kan der nok også være behov for os. Vi kommer til en lejr og finder ud af, at det drejer sig om en pige, der har fået et par nye lunger for ikke så længe siden. Hver gang vi andre piger røg en cigaret, så skulle hun drikke et shot.
for det. Vi først ud af nu, at hun tager noget medicin. Ja. På grund af de her nye lunger, så er hun jo selvfølgelig en, der ikke må ryge. Så når alle de andre sidder og ryger, så skulle hun bare tage en ekstra shot. Så hun har fået, så 18 passer. Men jeg tænker, hvis hun havde af en eller anden årsag skulle have fået en pneumothorax eller et eller andet. Men hun er ikke helt... hun ser ikke ud til at have iltmangel. Så vi tager den vel bare derfra. Vi ser, at samaritterne gør deres arbejde. Vi snakker så med vennerne, og mange af dem, der kendte til en situation med, at hun havde fået et par nye lunger. Og så bliver man selvfølgelig utrolig bange. Det var også der sidder og skålede med hende, altså. Ja, selvfølgelig. Men jeg kan også se, at I er rigtig gode til lige at tage lidt af hinanden og sådan noget. Det er dejligt at se. De tager en med nu. De tager en med simpelthen? Okay. Vi går jo fra lejren med god samvittighed, og at alle har det godt. Og de har fået snakket om det her. Bo og hans meddommere i Camp of the Year-konkurrencen leder efter festivalens bedste lejre. De er nået til en lejr med græsk tema. My big fat Greek retro wedding. Så er der rimelig meget gang i Togafesten. Nu er de ellers i gang med Sopa-dansen, som vi også bliver rykket med ind i, og det er fedt. Dommerne er allerede i gang med at prøve barken igen. Hvad var det sidste? Det var... ikke, hvad det var. Nå, okay. Det var noget græsk. Det var græsk, det gør man i Grækenland. Ja. De har ingen penge, så de bliver nødt til at lægge sig over mod hinanden for at holde varmen. Ja, skål. Skål. Det er... Jeg bliver en smule overrasket, da jeg ser en pige med en større penis komme gående hen imod. Jeg kigger mig dybt i øjnene, skat. Hvordan føles det? Må jeg tage et billede af jer? Kom forbi. De fodboldspillende nonner fra Østjylland er ved at være fit for fight. For herren! For helgen! Sidste år, der gik vi for meget op i udklædningen. I år, der handler det om fodbolden også, piger. I år har måske lidt mere været sådan, at vi skal vinde. Vi ved godt, at vi ikke har en chance mod mange af de piger, der er deroppe, fordi der er nogen, der kun kommer for fodbolden. Vi kommer lige så meget bare for at mærke stemningen og for at have det helt vildt sjovt. Jeg skal fandme ikke have mere øl, jeg brækker mig. Vi giver den gas, og vi har det sjovt. Øj, hvor er den god, når den er kold, altså. Kom så, pigerne! Ja! Taktikken der er bare... Vi går all in. Der er ikke noget, der hedder at holde sig tilbage. Nej, tackling. Ja. Der er ikke noget, der... Det her, det bliver kamp, vel? Nu skal vi fandme åbne det her sted med et brag. Ja. Non-stop! Mia er på brandvagt ved Mini-Orange Camp, da der pludselig sker noget uventet. De trækker brandslangerne. Lige pludselig så ser min makker ud af øjenkrogen, at der er nogen, der har fået vores præsending op bag på bilen og er ved at hive vores brandslange ud. Hvem fanden var det? En ko. Hvad? En ko. Hvad fanden foregår der? Det er jo en lille smule irriterende. Hvis du drejer, Så styrer du. Men det må man tage med, når der er så mange fulde folk samlet. Hvad fanden havde hun gang i? Ja, det var hende der. Så er det bare en del af det, og så må vi jo bare samle det sammen igen. Heldigvis ved de ikke, hvordan man skal få vand på slangen. Jeg tror ikke, hun gjorde det for at være tarvelig. Jeg tror bare, hun synes, det var lidt sjovt. Pamela er igen på værkstedet med sin cykeltaxa. Hans VIP-tur med Karl Mar Møller går ikke helt efter planen. Jeg får lavet cyklen inden for 20 minutters tid, og jeg kører så ned efter Karl Mar Møller igen. Så jeg skal hente ham i Mark Knopfler-campen. Nu håber jeg ikke, det sker mere. Hvor gemmer han sig? Det første, jeg ser, da jeg kommer ned til Mark Knopfler-campen, der står cirka 15 drenge i bare røv og får Karl Mar Møllers autograf på røven. Karl Mar, han får dem alle sammen til at gå ud på vejen og stille sig på en lang række. Så går han og klasker en efter en i røven. Jeg synes bare, det er super grineren. God festival! Ja! Jeg håber ikke, at det tog for lang tid. Jeg håber ikke, der sker noget. Cyklen skal ikke gå i stykker igen.
Nej. Så hopper kæden af. Jeg tænkte bare, fuck. Ikke igen. Bo fra Camp of the Year er ude at tjekke en temalejr. Og han møder en græsk gudinde med vedhæng. Det der, det er altså beskidt. Hvad kan du med den der? Han kan meget med denne her. Den er meget blød. Han kan skøre limbo lidt tidligere. Nu viser sig også pikkelimbo, som der vist ikke er en del af lejrens originale koncept, men i hvert fald går ud på at danse limbo under penis. Det lyder rimelig lamt og lidt grænseoverskridende. Det er første gang, jeg har set limbo under penis. Er det godt? Jo, det er... Hvad er din kommentar? 12 pil op. Meget græsk, siger jeg. Ja. På en eller anden underlig måde, så passer det rigtig godt sammen med resten af alt det craziness, de er gang i. Dirty. Altså som Camp of the Year-dommer, så kommer man ud for lidt af hvert. Så kan man også slå folk, hvis de At blive slået i hovedet med en penis, jamen, det er jo bare another day in the job, altså. Sådan er det. Og så er der ikke mere at sige om den sag. Efter pausen i Roskilde. Bjørnerne får hård modstand i fodboldturneringen. Teletoppierne har held med speed dating. Nej, det gør man nemlig ikke. Festivaldebutanten skal igennem en flyvende og en våd udfordring. Ja, der kører det. Kalmar Møller reparerer Pamelas cykeltaxa. Fandme godt, vi har en handyman med. Perfekt. Har du set denne her? Nej. Okay. Bekymringer er der nok af. Få en mindre med Fri Plus. Med Fri Plus kan du også få den nye Samsung Galaxy S4 med et par lækre Micropod-højttalere for kun 200 kroner ekstra om måneden. Kig forbi din Telenor-butik. Telenor. En god forbindelse. Hoppsan, du körde in i fullprisfilen. Kom ihåg att det är halva priset med Bropass. Jag skulle förstå alltså inte vad du säger. Ja, då är det på tiden att jag visar dig det. 3, 2, 1, lyft! Din undervogn ser riktigt fin ut. Kør over til halvpris hver gang med Bropass. Det her, det er Aquadors nye Aquadrinks. De er sådan helt uskyldige, men også ret fristende. De smager lidt som om du ikke må, men du må godt. Aquadors nye Aquadrinks. Fristende, uskyldige. Vil det ikke lyde bedre, hvis de vendte mod dig? Vi tænkte det samme om vores højttalere. Vi præsenterer den nye HTC One med fronthøjttalere i stereo og indbyggede forstærkere, der giver dig en dyb og krystalklar lydoplevelse. HTC One. Verden ifølge dig. Martin, internettet virker ikke. Zalando! Alle de største mærker og de nyeste trends. Zalando. Sko og mode på nettet. Jeg gik ind på Autobahn og skrev, at der var vej med min bil, og 24 timer efter, så havde jeg 3 tilbud. Jeg fik endda et tilbud fra min egen mekaniker og sparede 2300. Det er trygt, det er let, og man sparer penge. Hvorfor skulle man ikke bruge det? Gør som 60.000 andre bilejere. Gå ind på autobottler.dk, indhent gratis 3 tilbud og vælg netop det, du synes er bedst. På Autobottler finder du Danmarks bedste mekanikere. Få tilbud fra blandt andre Superdæk Service. De står klar til at levere kvalitetsarbejde på din bil, uanset mærke, model og årgang. Autobottler. Din genvej til en fair værkstedsregning. Luffe? Angående fjernsynet, ikke? Skal I være med, at det gamle lort, det gik i stykker? Det her det er meget billigere. Så for sagen, så er det straf. Luffe, jeg har faktisk bestilt en ny fladskærm. En ny fladskærm? Luffe, for helvede, send nogle sure humør, du er mig. Så er det godt, vi har Peter. Lige nu
giver han dig den hotte Bodum-grill i gave, uanset hvad du køber hos Lisi. Ring 8x8, så kommer Peter. Hej Gitte, godt at se dig. Du har valgt at forklare overført tid i dag. Og hvordan vil du så gøre det? Det er lidt ligesom, hvis du har bagt 10 boller, så spiser du kun. Hvis du for eksempel tager den her, så får du automatisk, det handler om at overføre til næste måned. Giver det mening? Nej, det behøver ikke være svært. Med overført tid tager du din ubrugte taletid med til næste måned. Det er da smart. Det er det nemlig. Og nu får du en 10-timers pakke til kun 149 kroner per måned, inklusive overført tid. Og Telmore Musik med 20 millioner musiknumre. Telmore, det behøver ikke være svært. Vil du vinde 2 billetter til årets Roskilde Festival? Instagram dit fedeste festivalsfoto. Hashtag 7'eren Roskilde. Se vinderen på @7'eren SBS søndag 30. juni kl. 22. You're dead, Carl. You say no to life. You make up excuses. You don't have a girlfriend. Do you want to make a covenant? You have to say yes to everything. You ever tried that? It's fine. Nogle gange må man bare gribe nuet. Omfavne livet. Og sige ja til det hele. I had a couple Red Bulls. We should go to Red Bull. Okay, that'd be really fun. That sounds like I think I'd really... If you don't take the heads off properly, you got a fainter down in head removal. Se Jim Carrey på slap line i Yes Man. Mandag kl. 21 på Kanal 5. Tidligere i Roskilde. De fodboldspillende nonner er klar til fodboldkamp. Drengene fra Camp Teletubbies er på speed dating. Bo og dommerne fra Camp of the Year tjekker livet i lejren. Pamelas cykeltur med Karl Marr går ikke helt efter planen. Nej. Jakob og vennerne fra Camp Teletubbies er på speed dating. De håber at møde en sød pige. Hej Julie, jeg hedder Jakob. Man lægger sig en taktik, og så prøver man at følge den, men det sker ikke. Det er det samme spørgsmål, der kommer hele vejen ned. Går fra Lillebytte og Slangerup. Hvor gammel er du? 21. 21, okay. Jeg er 18 år. Ja, men sådan er det. Jeg har ikke fundet min store kærlighed, nej. Det var søde piger, det var det der. Men det var ikke noget, der lige fangede. Hvis man ser en sød pige, som man er ked af, at man ikke fik datet, så er man meget velkommen til at gå over til hende nu. Jeg fandt ud af, at jeg åbenbart har siddet med et stykke pizza imellem tænderne her på sidste. Ja, det har du stadig. Har jeg stadig det? Ja, det kommer ikke til. Giv mig dit valg. Status, det var, at vi synes, det var godt. Det var sgu sjovt, men det blev sgu lidt kedeligt til sidst, synes jeg. Fordi at, jeg kunne ikke rigtig finde på nogle nye spørgsmål. Nej, så der er fint nummer nu faktisk. Peter vil gerne vil kysse en Teletubby. Ej, hvor er det godt, hun er her. Ej, hvor er det godt. Sød pige, sød pige. Man siger aldrig nej til Teletubby. Nej, det gør man nemlig ikke. Så scorer man alligevel. Sådan er det. Emma og nonnerne fra Non-Stop-lejren er til fodboldturnering. Det er lige blevet offentliggjort, hvem de skal møde i første kamp. Vi skal spille mod Nihao Ninja, det er dem her. Vi skal spille mod de sorte ninjaer, og de er bare suspekte. De kravler rundt uden for banen, og de mosler på scenen, og de er klart bedre end os. Vi skal spille mod de sorte. Nihao Ninja. Ja, altså virkelig som konkurrenter, de der sorte. Fuck. Jeg tror, de er ret gode. Er I klar? Det er en voldsom kamp. Spiller voldsomt. Det snakker vi også om bagefter, at de mosler rigtig, rigtig meget. Der skulle bringes noget nonnepower til banen. Kom igen, Cæsar! Pamela er på cykeltur med Karl Marr Møller, men cyklen bliver ved med at gå i stykker. Nej. Nej. Jeg tænkte bare, fuck, ikke igen. Kan vi godt det? Ja. Jeg siger til Karl Marr, at jeg ikke er særlig god til at sætte kæde på. Den røde kæde bag? Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er bagved. Ja, det er det også, ja. Men han hopper ned på alle 4. Ja, det er her. Og sætter så kæden på. Fandme godt, vi har en handyman med. Perfekt. Fandme godt, vi har dig med, Karl Marr.
Jeg har lidt dårlig samvittighed over, at han har fået olie ud over det hele. Men jeg skal bare lige finde en klud til ham, så han lige kan få taget hænderne af. Ej, den er måske ikke så lækker. Bare ret ud, så jeg sætter op, du kører. Var det fint? Ja. Jeg kommer så endelig hen til taxaerne, og jeg tænker bare, yes. Er det helt fint? Okay. Ikke flere problemer nu. Perfekt. Der er flag her, den 3. Ej, tak skal du have. Ja. Og tak for hjælpen og det hele i dag. Tak for stand-up'et. Det gør vi i hvert fald. Jeg binder det her på. Jamen, Karl Marr, han giver mig et Dannebrogsflag. Så pimper jeg cyklen til en Dannebrogscykel. Hvad er der nogle kunder, der skal med her? Cykeltaxa! Nej, jeg har altså ikke lyst til at snære med flere. Festivaldebutanten Line har klaret 2 af de udfordringer, som vennerne har fundet på. Men det er ikke slut endnu. Rock and roll. Ej. Hold fast heroppe. Ja. Træk dem lidt fra hinanden, hvis du begynder at dreje rundt i luften. Nej! Ja, der skal ikke noget ved, at du drejer rundt. Det er ikke farligt, at dreje rundt. Er man for ung til at dø af et hjerteanfald? 3, 2, 1, go! Okay? Fuck, jeg føler som om jeg bare har taget sygt mange stoffer eller et eller andet. Jeg er helt op at køre. Hvordan var det, Pia? Sindssygt. Helt sindssygt, altså. Nå, så kan vi strege den jo. Det er nemlig, vi kan. Men jeg er virkelig glad for det. Du klarer den godt, Line. Sidste udfordring for Line er at smide tøjet i badesøen. Okay, det her det er virkelig en dårlig idé. Okay, så er det fandme i. 3, 2, 1. Vandet er så beskidt, at du kan sagtens smide noget, uden man kan se noget. Øj! Ja, der kører det. Så fik du dagens dosis kolibakterier, fik du lige der. Det var så skægt, det var flot, Line. Ja, dejlig måde. Så har du bestået Roskilde-testen. Du er nu en ægte Roskilde-gænger. Skål lige. Ikke alkohol. Lighter, har du det, eller? Om få minutter skal det norske metalband 1349 på scenen. Publikum venter udenfor. Men inden er der vigtige forberedelser. De begynder altid deres koncerter med et særligt ritual. Da går en intro i bakgrunnen, som setter oss litt i den stemningen som vi må komme i. Så har vi et lite ritual hvor jeg og Frost går ut og blåser ild. Og så setter showet i gang. Da blir det spennende å se. Det gjør det hele mye mer lidenskapelig når du møter et publikum som også en sterk grad av interaksjon med oss. Det er jo et rush. Det er jo my drug of choice, for å si det sånn. Det rushet når du går på scenen og du er litt nervøs, men på en ikke negativ måte. Nonnerne er bagud i festivalens fodboldturnering, så nu sender de nonnen Emma på banen. Det er et vildt kaos, når man skal ind, og der bliver råbt. Når du er på banen, kan du ikke høre, hvad der bliver råbt. Der er bare larm og støj, og man koncentrerer sig kun om at spille. Så da jeg kommer ind på banen, er jeg konfus og ved ikke lige, hvad jeg laver. Og så skyder jeg bare, når bolden kommer. Og så er det så åbenbart den forkerte vej. Men det kan jo ske for en hver. Når vi scorer, hvilket ikke sker så tit, så bliver vi kuldret og får lyst til at fejre det allerede, og så løber de ned og scorer. Ja, det gik jo knap så godt. Da vi først havde fået scoret det ene mål, så mister vi koncentrationen, og det har vi gjort før også. Så bliver vi alt for overmodige. Så Vi ender alligevel i helvede. Ja! Sorte aber. Vi skal have et bad, og så skal vi have en god øl og drikke os fulde og feste
hele natten. Skal vi hjem og have en bajer og fejre, at vi er færdige? Yes! Camp Disco Maniacs. Bo og dommerne for Camp of the Year-konkurrencen er ude at se, hvordan lejerne fester om aftenen. Da vi kom ind til Camp Disco Maniacs, så blev vi mødt af et inferno af knæklys. Jeg ved, det her. Med jorden, det der, der simpelthen vælter ned over os. Det er meget godt tegnet. Det der siger lys, tiltrækker mennesker. Der er fuld skrue på diskomusikken og mænd, der står og danser. John Travolta, Saturday Night Fever og disco-kuglen bare... en enorm stor disco-kugle, for det aner ikke, hvordan de har fået den ind. Det er fedt. Altså, det er helt ligesom at komme ind i et andet univers igen. Jeg kommer fra Camp of the Year. Nå, goddag. Jeg har spammet min sms, så jeg tænkte, at jeg ikke forbi. Ja, det var mig. Er det dig? Okay. Jeg synes bare, I lige skulle være der. De har virkelig præsteret at fange essensen af disco 70'erne og lave en fest for andre. Jo, tak lige måde. Tak for kigget. Men det var sgu... Jeg synes, at Camp Crazy Disco Maniacs var... En lille gem. Altså, en lille gem, der kom ind fra siden der. Ja. Skål. God fyraften. Skål. Brandslanger. Mia har haft en brandvagt med udfordringer. Hvad fanden foregår der? Der er nogen, der har fået vores præsending op bag på bilen og er ved at hive vores brandslange ud. Og her sidst på dagen kniber det med stedsansen. Det er til venstre her? Nej. Roskilde Festivalens campingområde er rigtig stort. Jeg tror bare, hvis du følger vejen, så tror jeg, at den drejer rundt til venstre. Selvom at man har været der mange år, så kan man godt nogle gange tro, man er et sted. Ja, den er ikke så god, den her vej, vel? Og så er man i virkeligheden et andet. Den er god. Så skal vi til højre. Vi kører og synes, vi har styr på kortet. Så kommer vi ned på en hovedvej. Og pludselig kan vi se, at der står et andet bogstav på tårnet, end vi troede. Hvad fanden er det der for noget, Palle? Det kan jeg ikke forstå, at det der er inde. Jo, så skal den vende sådan noget. Så vi kører lige en lille smule vild. Du har styr på, hvad vej vi skal, ikke? Jo. Ja. Der. Vagten ender med, at vi kører bilen tilbage på pladsen og kan viderebringe til de næste, der møder, at det har været en stille og rolig vagt. Næste gang i Roskilde. Radioens morgenvækning for hjælp af et pigekor. Godmorgen. Pigerne fra Camp Desperate Housewives holder 6 dage. 2 søstre fra Camp Tøf uddeler kys. Og journalisten Jakob fra Se og Hør skal finde det perfekte motiv til ugebladet. Syveren tager dig med til landet af urinstøv, nøgenløb og fed lejrstemning. Det her er mit hjem. Ugen op til festivalen viser Syveren, hvorfor Roskilde er den største fest i Danmark. Så kører det! Og du kan vinde billetter ved at se med. Så husk at få din dosis Roskilde-syg. Altså ikke det med tyndskid. I morgen fra klokken 21 på Syveren. This program contains fake boobs, an enhanced bum, and some home truths from Joan Collins. The tans you see might be fake, but the people are all real. Although some of what they do has been set up purely for your entertainment. Previously on The Only Way is Essex. We weren't right together, Arj. It hurts, but I cannot be with you. I love you and I've always cared for you and all you do is throw it in my face. I'm so sorry, but it doesn't look like I'm going to make the party. Oh, it's a bit disappointing, isn't it? Oh my God. Meet Charlie. Can I say one thing? He's not gay.
Happy birthday, Debbie. I can't believe it. Look at you. You're half the size the man that I last saw. I worked hard, didn't I? How much weight have you lost, James? They for me? Yeah. Happy birthday. Thank you. I've done a bit, you know. About 3 stone. Yeah, you know, I've worked hard, so I'm feeling good about myself. Your teeth look absolutely fantastic. Cheers, Debbie. I'm really, really proud of you. I'm Thank so you. proud of Cheers, you. You've Debbie. done really well. And thank you for my flowers. Well, listen, you know, I was just passing by, you know, to wish you happy birthday, to let you know I was still thinking of you. Oh, But darling. I'm off to meet the boys now, but, you know, we'll catch All right. up properly soon, Yeah. All right, cool. See you later, See you later, darling. Debbie. You take care. See you, James. Bye. You're looking good. Oh. Well, you got it so good.